Dag, mine damer og herrer. Jeg har lavet en film inde på... Jeg har lavet en film selvfølgelig, men som en del af en lille humoristisk venneopgørelse, hvis man kan kalde det sådan. Blot, det kunne selvfølgelig også være med til at krydre jeres lille hverdag, hvis I fandt det morsomt selvfølgelig, men da det mest er internt humor, så gør jeg nok ikke, men alligevel. Men hovedsagen er, at jeg skulle skamme mig. Kan jeg forstå på det hele. Og det må jeg så prøve, som jeg kan. Jeg er blevet det, man kalder flagged inde på YouTube. Nej, ikke helt min profil, men en af mine videoer, fordi jeg holdt et pornoblad, som var en del af joken, op foran kameraet. Og der var vist et meget dårligt portræt faktisk af en nøgen kvinde. Det kan jeg jo godt se. Det er jo både det er jo både kvindefornedrelse og og kvindekønnet bliver sur og og frøken Jensen på 80 smør om nede, og hun får en tør orgasme. Nej, det går ikke. Og Werner på 55 på Vesterbro, han er sikkert heller ikke glad. Eller jo, det er han så nok, men han vil nok bare ikke indrømme det. Så der er den der lille fantastiske knap, der står flag this video, som så åbenbart er blevet trykket. Og jeg har været nødt til at fjerne den. Og jeg siger man ikke engang, hvem fanden har det stødt nogen. Er der nogen, der har flagget mine andre videoer, fordi jeg sidder og røget, drukket Carlsberg 47 sammen med Skat Senior? Nej, det er der ikke. Det må børnene jo godt lære, men de må jo ikke lære, hvordan et par patter og en røv ser ud. Nej, det må det ikke. Niks. Det er sgu for åndssvagt. Ærligt talt. Det synes jeg sgu. Det er sgu for langt ude. Men nu hvis jeres søn eller datter, hvis I nu har børn, finder fars aflagte pornoblad fra 70'erne, hvor der er ordentligt dusk, bare hår over det hele. Det var jo trendy dengang jo. Ja, det er okay. Nå, det er det. Nå, okay. Fint nok. Jamen, altså, hovedsagen er, at jeg burde skamme mig, men tro mig, kællinger, det gør jeg ikke. Så, hej.